Og går sidelæns er... Chris Larsen er 21 år og en af de danske soldater, der har betalt dyrt for Danmarks indsats i krigen i Afghanistan. Godt. Nu uden ben. Det var den 11. august. Chris havde været 11 dage i Afghanistan, da han kørte på en vejsidebombe. Nu er han i gang med at styrketræne for at forberede sin krop på et nyt liv. Nu er det hele så meget op, så han kan lægge vægt på benene, og det skal han jo også bruge til, når han får den fulde protese. Men det er ikke let at vende sig til. Nogle dage så har jeg ondt i anklen, eller så kan jeg mærke, at jeg har ondt i trædepuderne, eller lægen. Det er sådan, det er meget forskelligt, hvordan det føles. Og nogle gange så klør det også, og det er meget svært at klø igen på noget, man ikke har. Siden Chris kom hjem i august, har bare det at gå på toilettet været en prøvelse. Der sidder den der vandlås her. Den skal jeg ind under, fordi ellers er der ikke plads til, at døren kan komme forbi her. Så jeg skal sidde hele hjemme, og så skal jeg lukke her, og så skal jeg køre tilbage og lukke, og så kan jeg så komme her, og så her, og så op, og over, og så, ja, først, fordi jeg ikke kan sidde, men jeg sidder ikke så godt her, så er jeg nødt til at tage underbukser, da jeg egentlig hopper over på. Derfor ligger Chris i dag, 3 måneder senere, stadig på hospitalet. Helt op på 16. Der holder jeg til. Her har han haft masser af tid på sin lille tummandstue til at tænke over ulykken og de konsekvenser, den har haft for hans liv. Det første, jeg husker, det er, at jeg tænker, jeg er i live. Jeg kan ikke se noget på det tidspunkt, og jeg kan ikke mærke noget. Og noget som helst. Der er bare et eller andet op i hovedet, der siger, jeg er i live. Og det var det allerførste tak, der gik igennem hovedet på mig. Og så fik jeg så at vide, at jeg havde mistet benene. Og lige der rådte det mig ikke rigtigt. Der tænkte jeg bare, nu skulle jeg hjem til mine forældre igen. Den positive attitude og viljen, selv i modgang, den har han altid haft. Det vidner det slogan, han har hængende bag sin seng om. You win some, you lose some. Just make sure you win more than you lose. Nu venter Chris så bare på, at det er hans tur til at vinde. Men livet er heller ikke slut endnu, så... Det var måske være, man kan tage lidt revanche. Du virker meget stærk. Er du det? Det ved jeg ikke, om jeg er stærk. Det er også bare min hjerne, der ikke har fattet, hvad der er sket endnu. Det skal jeg ikke kunne sige, men jeg tager det bare én ting ad gangen. Så der er ikke rigtig andet, der gør jo. Altså, ellers så kunne jeg sætte mig ind i hjørnet og sidde og tude. Det er bare ikke blevet bedre af. Jo. Men har du lyst til det en gang imellem? Ja, det har jeg har det også selv opsat mig hen i hjørnet, men jeg har så også rejst mig op igen. Jo. Og første mål i kampen for revanche er noget, som de fleste mennesker tager for givet. Kunne tage rundt om juletræet, det har jeg lovet de gamle derhjemme. Men på trods, eller måske nærmere på grund af den dyrebare pris, som Chris har betalt, har han ikke meget til overs for kritikken af krigen. Alle os soldater, vi er jo enige om, at det er jo bare at sige, hver eneste gang de siger det, at vi så skal lige pludselig trækkes ud, det er jo bare at svine dem til jo. Fordi vi er der nødt for at gøre en forskel, jo.